Det er Tanja, der skal fotograferes, fordi at hun slutter en fotostafet, som vi satte i gang, hvor det var meningen, at vi ville fotografere københavnere, og vi ville ikke bestemme, hvem der skulle fotograferes. Felix, jeg har hørt, at du bliver kaldt for prinsen af Nørrebro. Ja. Er det rigtigt? Fordi min far har et slot i Nørrebro. Nede ved søerne. Ja, hvor man kan kigge ud på på den anden søerne. side af broen. Ja. Jeg har kun hørt om Felix, fordi at han var den første, der blev fundet til den her stafet. Felix, må du hoppe i din mors seng, tror du? Ja. Så vi prøver faktisk at vise byen i spændingsfeltet mellem noget kunstnerisk og noget dokumentarisk. Jeg fotograferer noget virkeligt, men ved at fotografere det, gør jeg det til noget mindre virkeligt. Altså jeg gør det til noget overnaturligt på en måde. Jeg synes, det er vildt spændende, at fotografier lyver. Jeg hedder Trine Christensen, og jeg er kunstfotograf. Så arbejder jeg for Politiken, billedopslaget. Jeg hedder Mads Holm. Jeg fotograferer for Politiken og er i gang med at lave fotostafetten til i byens nytårsudgave. Hvad sagde du var prins, ridder og karatemester?